Jeg lover, at videoen kommer i gang lige om lidt, men jeg skal lige huske at sige først, at Veomoda laver også en slags adventskalender til jer med en masse tilbud. Og de kalder dem altså de her holiday treats, så i dag så er der en speciel holiday treat. Tilbuddet vil gælde fra kl. 12 af, og det vil blive afsløret inde på Veomodas Facebook-side, så jeg linker ned i beskrivelsesboksen, og så må I selv huske at holde øje. Det, der er vigtigt at huske, det er, at tilbuddet gælder kun i dag, så det er altså fra kl. 12 til dagen slutter. Husk at hoppe ind og holde øje med det, og ellers så synes jeg bare, at vi skal komme til videoen. Men så alle sammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag der er den her video betalt og sponsoreret af Veomoda, det skal jeg huske at sige. Men det er alle de fremtidige videoer også hver søndag her nu. Fordi at det er et adventskalender med Sofia. Hej. Prøv at fortælle om dig selv, så de ved, hvem du er. Altså, jeg blogger. Jeg har en blog, hvor jeg deler outfits og skriver lidt om, hvad jeg har på hjertet. Så er Instagram, hvor jeg også lægger nogle ting ud. Og så er jeg her med dig i dag. Yes! Det er mega fedt. Vi har fået lov til at lave den her adventskalender, og I skal glæde jer, det bliver lidt sådan nogle hyggelige videoer. Men i dag, der får I sådan en lille lookbook. Det bliver lidt inspiration til, hvad man kan tage på til nytår, eller juleaften, eller noget. Så lad os hoppe ind i det. Vi glæder os alle sammen til nytår, og jeg ved, at der er rigtig mange, der i hvert fald planlægger deres outfit rigtig lang tid forud, fordi man vil rigtig gerne se godt. Hvad vælger du nytårsaften? Jeg er jo stadig lidt i tvivl, men sådan lige til den her lookbook af, hvad vi kunne kreere, der valgte vi begge to med sådan et meget festligt outfit til at starte med. Men mine tanker bag det første outfit var at gøre det meget sådan enkelt, bare have en kjole, der taler lidt for sig selv. Den er meget nytårsagtig, den her. Og så bare nogle basic stiletter og sådan noget. Man behøver virkelig ikke have noget sådan helt overdrevet på. Nogle gange så er det også godt bare at køre den sikkert. Ja, det kan blive for meget. Ja, lige præcis. Hvis det endelig er, så kan man også altid tage en pæn øjenskyg på, eller en læbestift, som giver lidt farve, hvis du ikke er så meget til at smykker. Lige præcis. Eller alt for høje hæle. Ja, men du havde også kjole på, ikke? Jeg havde også valgt en kjole, og den er sådan helt basic med blonder, og jeg synes blonder er rigtig fint. Jeg var helt vild med blonder, specielt sorte blonder, fordi det giver lige sådan et ekstra touch, end hvis det bare var en sort kjole. Men faktisk, så den kjole jeg havde valgt, den har jeg vendt om, og det var faktisk ikke med vilje. Men jeg synes, det så ret fedt ud at vende lidt om, sådan, så blonden var her, og der ligesom var sådan... Jeg ved, et stykke her, ikke? Ja. Det var faktisk lukningen jo på kjolen. Det var lukningen på kjolen, som sidder her, og det synes jeg faktisk så meget fedt ud. Og så havde jeg høje sko på med lidt pels, fordi at, det så festligt ud. De er mega lækre. Ja. Men vi valgte jo også at sådan, lave nogle lidt casual outfits. Mit var meget sådan, det var et par jeans, en hvid t-shirt, men så har vi den her blazer fra Veomoda, som jeg egentlig valgte på grund af, at farverne var alligevel lidt julede, så sådan, det kunne godt passe til en juleaften, og så med nogle stiletter, så det ikke var alt for casual. Så sådan, det er også til jer, der bare hader at komme i de der røde kjoler eller paljetter og alt muligt, ikke? Ja. Og hvad med dig? Du havde jo også valgt sådan altså, jeg har faktisk også valgt noget, som var rigtig casual. Også virkelig behageligt, men så spejser det lige op med nogle støvler. Jeg havde valgt den her hættetrøje, og så havde jeg taget en bomberjakke ud over. Og så for lige at gøre det en lille smule feminin, så valgte jeg en skinnederdel, som er i penselsnit. Fra trøjen og ned er det feminin, men op så er det sådan lidt mere street faktisk. Ja, det er det. Men det er jo også fedt, fordi det er meget lag på lag. Jeg synes, det er mega fedt at kombinere de to. Ja, lige præcis. Og man kan bruge det både til nytår og jul, ikke? Jo, helt sikkert. Og hvis du bare tager nogle høje sko på, så kører det. Lige præcis. Men det var vores outfits. Vi håber, at I fik noget inspiration i hvert fald. Og så skal I glæde jer til den næste søndag. Ja. Vi ses! Hej!